Hej, jeg er Aldebis nu. I dag vil jeg gerne fortælle kort om grundstoffernes Paris-system. Det Paris-system er fundet på Dmitri Mendeleev, en russer, som byggede sit system på en atommodel af Niels Bohr, som er dansker. Det var stillet op efter atomernes størrelse, blandt andet vægt. Han har opstillet for eksempel den rækkefølge. Han kaldte den lighteste grundstof nummer 1. Her. Hydrogen. Derefter 2. 3. 4. Og så videre. Han sætter dem ned under en end. Lodret efter deres kemiske egenskaber. Perol 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der er 7 peroler. Og der er 8 rollgrupper. Grupper er nævnt. Lodret, det har markeret her med romertal 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6, 7 og 8A. I parol 1 er der indeskal. Er der indeskal her? Hydrogen. Der er kun en elektron. Så der er kun en skal. Og i parol 2 er der 2 skaler. Og parol 3, 3 skaler, 4 skaler, 5 skaler. Parol 2, 2 skaler. Parol 3, 3 skaler, 4 skaler. Og parol 7, 7 skaler. Ovenover, der er noget andre tal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, indtil 8. De fortæller, hvad holdgruppe man er i. Holdgruppe 1, det er lodret, siger vi. Er der en elektron? En elektron i det ydre skal. Holdgruppe 2 har 2 elektroner. I det ydre skal, og holdgruppe 3 har 3 elektroner i det ydre skal, og så videre, op til holdgruppe 8 har 8 elektroner. Hvis de har 8 elektroner, så de opfylder oktetregler. Men helium har også stillet op her sammen med holdgruppe 8. Den er en undtagelse her. Helium har 2 elektroner, det kalder man dublet. Og det resten har 8 elektroner, så det kalder oktet. Det opfylder oktetregler. Her er en zigzag linje, der fortæller. På venstre side er zigzag linje, fortæller det ikke metal. Og højre side er zigzag linje, fortæller det metaller. Der og også undergrupper her i den periodesystem. I alt er der 18 grupper med 10 undergrupper, men der er kun 8 holdgrupper. Nu vil jeg gerne vise. Vil jeg zoome ind lidt, så kan jeg vise. Magnesium. Jeg giver et eksempel af magnesium. Magnesium her har atomnummer 12 og atomvægt 24,3 unit. Den er delt i 3 skaler. I første skal er der 2 elektron. I anden skal er der 8. Og i tredje skal er der 2. So,
Skala fortæller periode. Og ydres elektron i den skala fortæller gruppe. Så der er to elektron i det ydres skala. Så de passer her med holdgruppe 2. Holdgruppe 2. Ligesom her, vi kan godt se, aluminium, den er delt i 3 skala. Så periode 3. Og er der 3 i den ydre skala, så holdgruppe 3. På den måde kan vi se nogle eksempler, hvordan de er delt i perioder og grupper, holdgrupper. Tak for dengang. Jeg vil fortælle om de andre undergrupper i næste video. Tak.